Hej, jeg vil lige prøve at demonstrere her, hvad det er, at de forskellige elektriske ting i vores hverdag gør i vores krop. Vores krop den trives bedst ved 0,034. Jeg har koblet den her på jordforbindelse på min vask. Man kan koble til jordforbindelse på flere forskellige måder. På vandhanen, radiatoren, sin bruser, eller direkte ud i jorden, eller i stikkontakten. Men jeg har altså valgt at gøre det her på vasken, fordi at jeg vil gerne prøve at demonstrere, at jeg har lige været i Aalborg i dag, hvor jeg blev meget, meget presset, og min elallergi reagerede kraftigt i kroppen ved, at jeg begyndte at rødme og klø og få det rigtig, rigtig varmt i mit ansigt. Og jeg fik også åndenød og fik det faktisk rigtig ubehageligt. Jeg satte mig op af en radiator og satte hænderne derpå og fik det faktisk bedre, og mine kinder faldt lidt til ro igen, og jeg formåede faktisk at kunne være der et stykke tid. Og det synes jeg faktisk er ret interessant, og det kunne jeg faktisk godt tænke mig at demonstrere her. Den måler nu, det er, hvad det er her i rummet. Og det vil sige, at den er på 2 bare ved at være her i køkkenet, hvor der er de elektriske apparater, som der nu er med opvaskemaskiner og køleskab og så videre. Så vil jeg gerne demonstrere, hvad den gør, når jeg så tager ved den og viser, hvor høj ladning der er i min krop lige nu. Og den er, som I kan se, meget, meget højere end 0,034. Og det betyder, det er, at min krop den er på overarbejde lige nu for at få min krop derned, hvor det er meningen, den skal være. Det der så sker, når jeg så samtidig rører ved min jordforbindelsesmåt, det kan I se her, så falder den langt ned. Min jordforbindelsesmåt er koblet til forbindelse, der sidder direkte ud i jorden. Men så kan I se nu slipper jeg jordforbindelsesmåtten igen. Og så stiger tallet kraftigt igen. Jeg rører ved måtten, og det falder igen. Men I kan se, at den er så høj nu, at jeg kan ikke få den ned i nærheden af 0,34. Den tæller nedad og aflader kroppen, når jeg har jordforbindelse. Og det samme kan man opnå ved at stå med bare tæer ude i græsset. Nu vil jeg så lige vise, hvis jeg kan komme til det, hvad den gør. Når jeg rører ved radiatoren. Der kan I se, den viser også, der er jordforbindelse. Og den falder også kraftigt. Så hvis man døjer med de elektriske ting, der hvor man er, så kan man med fordel finde en jordforbindelses-connection, så som en radiator. Og lige snart jeg tog ved radiatoren derop, så fik jeg det også bedre. Jeg gik selvfølgelig lidt med at få kroppen ned igen. Det sker jo ikke på et sekund. Men den tæller langt ned. Den tæller i hvert fald ned. Så lige nu så skal jeg ind og lægge på min jordforbindelsesmåt, til min krop den er tilbage, hvor den skal være. Tak fordi I fulgte med.